Se, nu er vi nået til aftensmadtid. For at få lidt fred og ro, ikke? Så laver jeg så nogle her. To pakker, at det vil sige, det er to mandler, der er pakket ind, og så en mandel, der ikke er pakket ind, til Fnugi. Der tabte vi den. Og den ene her, den giver jeg til Goya op i den der grønne sæk, hvis jeg kan komme til det. Fordi han vil nemlig ikke modtage den direkte, herren. Det her, det er så Fnugi. Hun skal have den sådan på den her måde. Værsgo. Sådan. Og så den lille skat her, hun skal lige minkles op på stolen her. Sit. Sit. Sit, skat. Det var godt. Ja. Åh. Oh. Hvor blev den af? Der var den. Sådan. Og hun flyver selvfølgelig væk. Det var ikke så heldigt. Værsgo, skat. Men du skal altså ind ved siden af. Kom. Nå, okay. Der faldt den. Sådan kan det gå. Så må jeg bare sætte hende her. Sådan der. Så sætter vi hende der. Så giver du hende den bagefter. Det var fordi, jeg havde kameraet i hånden, så kunne jeg ikke give hende den. Men nu har hun fået den. Du.